lys. Lyd. Ja. Try to prove my love to you over and over. What more can I do? Over and over. My friends say I'm a fool. Well, over and over, I'll be a fool for you. 'Cause you got personality walk, personality talk, personality smile, personality you, personality. Whoa, you got a great big heart, so it's over, over and over. I'll be a fool for you. It's over, over. What more can I do? Vi er nede på Café Hack. Det her, det er da ikke Walkers. Nej, det var det ikke. Det er ikke Walkers, det her. Det var da helt skidt. Jeg kom ned for at tale med Walkers. Hvor er I henne? Jeg vil lige høre det. Ja, det er jo det. Men det var den slags musik, vi er opvokset med. Ja. Og det er det, der faktisk har startet os, kan man godt sige, ikke? Men er det så, I brænder for nu her? Altså nu må I ikke misforstå, når jeg siger gamle dage. Ikke et øjeblik, men når vi skal holde fest, så hygger vi os med det her, ikke? Ja. Og spiller rock and roll, altså. Det. Så er det rock and roll? Ja, ja. Men nu snakkede jeg med fruen derhjemme i huset, og så sagde jeg, skal ned til Walkers. Og det var jeg jo meget glad for det er jo lang tid siden. Ja. Men så siger hun, hvem er Walkers? Han har fået en ung kone. Ja, men det er jo det, ikke? Hvem er The Walkers? Jamen. Så hvis I nu skulle fortælle, fordi der er jo mange, der ser det her på tv, som ikke ved, hvem The Walkers er. Hvad vil I så uden klavermusik? Hvad vil I så a cappella synge, hvis I skulle sige, hvem er The Walkers? For det kan godt være, at man ved, hvem The Walkers er, men ja. Skal vi tage Forever Together? Nej, Shalala kender folk. Den Shalala kender de. Jamen, så lad mig høre. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Oh, sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, just for you. Den kendte mor derhjemme. Det er der ingen tvivl om. Det er der ingen tvivl om. Men når vi så siger The Walkers i dag, 2003, så snakkede vi noget om før, da vi stod henne ved baren, så siger jeg, ja, det er jo ikke for pengenes skyld nu. Nu er det fordi, at det er sjovt. Det er også rigtigt. 100%. Hvad mener I med det? Ja, vi er vel alle sammen så godt afsted pengemæssigt, så vi i hvert fald kan overleve. Vi behøver ikke musikken til at lave vores indtægt. Så hvis ikke det var for sjov, så ville vi nok blive derhjemme og se fjernsyn i stedet for. Se Robinson eller sådan noget. Nogen af os. Jeg skal leve af det. Du skal leve af det? Ja. Fordi når du siger, at du skal leve af det, så synes jeg også, at vi lige skal lave noget reklame. Der er noget med en plade. Ja, vi har lavet en ny LP, som vi har kaldt Reinstalled, som netop bliver udsendt. Og Reinstalled, det lyder jo sådan lidt tilbage frem, eller hvad? Ja, altså vi har lavet 2 af vores gamle hits. Fire og Forever Together har vi lavet en ny version. Ja. Nye versioner af. Ja. Men så har vi krydret pladen med en række helt nye sange, som vi begynder at promote nu. Okay. Hvad er det så for en slags musik? For nu sad du her og flippede totalt ud til det, der måske man kunne kalde din hobby, ikke? Altså, det må jeg jo gerne sige. Ja. Men hvad så? Hvordan vil du lave en plade, sådan nogen som jeg? Hvordan vil I lave en plade i 2003? Jo, man altså prøve at stadigvæk holde til den glade sang, den glade popsang, og den lige ud af landevejen. Popmusik, ikke, som vi altid har stået for, og godt selv kunne lide, ikke? Og hvis vi selv kan lide det, jamen, så håber vi også, at der måske er nogle andre mennesker, der også vil synes om det. Men det er stadigvæk glad popmusik.
Men hvordan er jeres indtryk så af alt det, der bliver spillet i radio nu? For man må nok sige, at P3 og mange af de kanaler, og det har ændret sig noget siden jeg, vi, dig, du var ung. Ja, det er rigtigt nok. Altså, der er ting, vi kan lide, og så er der også andre ting, der ikke glider så lidt ned. Men i det store hele, så kan jeg da meget godt lide meget af den nye popmusik også. Men det er ikke noget, I vil læne jer op af? Nej, altså, vi er jo ikke boyband længere. Nej. Det har vi jo ligesom været igennem. Ja, det er jo det. Så det skal vi jo heller ikke ud og konkurrere med. Nej, okay. Se, så er der en lille sjov historie, den synes jeg lige, vi skal have. For jeg ved, at jeg er meget travlt nu, for jeg er lige færdig på Café Hak med et arrangement. Men under det her arrangement, så skete der noget spændende. Og jeg synes, at vi lige skal fortælle dig, jeg ved, der er en ung dame, der står hernede, der kommer op til jer med nogle roser. Ja, det er jo søde Dorte fra hvorfor gør hun det? Som kommer fra Frederikshavn og har fulgt os igennem så mange år. Faktisk siden hun var 12 år. Okay. Siden du var 12 år? Ja. Og hvad så med pladesamlingen derhjemme? Den er stor. Den er stor? Den er komplet. Det er samtlige Walkers-plader? Ja, nej, der mangler lige en. Og det er den allerførste. Det er den allerførste? Ja. Som hedder Dansengland. Ja. Den kan jeg ikke få fat i nogen steder, nej, og det... Dem, der har forstand på, de siger, at den ligger mellem 400 og 500, hvis jeg finder den et sted. Okay, så den er på høj kurs. Ja. Så må vi jo også under. Har du så altid foræret blomster? Ja, fra da de startede igen i år 2000. Alle de koncerter, vi har været ved, der har de fået 20 røde roser hver gang. Så fra Frederikshavn? Ja, men vi har også været i København mange gange på Falster, og jeg følger efter ham. Du følger efter? Okay. Nå, jamen der kan man bare se. Og det er dejligt. Jamen, jeg synes simpelthen, det er dejligt, og det er sødt, og det er nogle dejlige mennesker, som bakker os 100% op, vil jeg sige. Ja, fordi jeg opfattede jo det her som noget, man gjorde. Man havde unge piger, jeg undskyld udtrykket, det var det jo også en gang, men man havde unge piger, der stod helt foran scenen, da Walkers startede, ikke også? Men nu er det så voksne piger? Ja, og nogle gange ser vi altså også, at de voksne piger har taget deres teenagerbørn med. Og det er jo også dejligt, at de kan være med på nogle af vores gamle sange, og synge med på vores gamle sange. Og det er faktisk rigtigt, altså. De kan synge Little Kitty og Shalala, og Fire kan de synge med på. Og det er vi rigtig glade for. Men vi vil også sige tak, fordi at vi lige nåede at snakke med, inden I skulle hen til færgen. Jo, tak skal du have. Og fortsat held og lykke med den nye plade. Tusind tak skal du have. Nowhere